Vi kan være sånn noenlunde tilfreds med ett poeng, men jeg synes altså vi skal gå efter seieren her, og vi spiller bare ikke godt nok i dag, så vi gjør en ok første halvlek, hvor vi er med, og vi har godt tempo, og skaper noen gode sjanser, men i andre halvlek så kommer vi ut, og vi tør ikke riktig å spille bollen, og taper for mange dueller, og Så det var lidt skuffende anden halvlek, synes jeg. For første halvleg der kontrollerer vi kampen rigtig godt. Og i og med, at de kommer så hurtigt ind i anden halvleg, får scoret, og de får os egentlig presset rimelig godt. Så må vi nok være tilfredse med 1-1. Men det er jo et svært sted at komme og spille. Det har vi også set for alle de andre hold. Så men det er da klart, at vi vil helst have haft en sejr. Hvorfor får I så ikke en sejr i dag? Ja, men det handler jo bare om, at vi ikke er skarpe nok i feltet. Jeg synes egentlig, at vi har chancen til det. Vi får det bare ikke gjort helt færdigt. Det er måske det, der gør udslaget i dag. Hvad kan I så tage med fra kampen i dag frem mod kampen mod Brøndby? Nå, men jeg synes, at vores første halvleg er rigtig, rigtig god. Vi vidste, at det er et rigtig, rigtig svært sted at komme og spille. Og jeg synes egentlig, vi kontrollerer første halvleg fuldstændig. Så det synes jeg var rigtig, rigtig positivt. Og det er klart nogle ting, vi kan tage med. Mange tak. Programmet blev præsenteret af Oddset.